Hvad så der? Det er mig, her. Og i dag, der tænker jeg simpelthen, at vi skal tage et kig på den her Dinka Vito Classic. Fordi at øh, jeg var med i et heist challenge, hvor det var, at GTA Community skulle stjæle 100 milliarder dollars i GTA heist finaler. Øhm, den det tog jeg i, og så, fik jeg, og så fik man en gratis special vehicle. Og det kan jeg så se, det er den her. Jeg havde godt set Rockstar at jeg havde sagt, at få det her weekenden, men det har jeg helt glemt alt om. Så i dag, da jeg lukkede på og kiggede hjemmesiden for et nye tilbud fra i går, fordi det var torsdag, så så jeg, at det var den her, der var kommet, og så tænkte jeg, hmm, hvad var Fedt. Så jeg tænker, at jeg køber en orange, og så smider vi den hen på Alta Street. Og så tænker jeg egentlig bare, at vi ses derhen. Jeg synes bare at jeg lige, skulle vide, at jeg fandt ud af, at det er faktisk ikke kun alle dem, der har lavet heistet dengang, at der var den der heist-challenge, der kan få den gratis. Fordi min ven, som ikke har lavet heist -challenge, ch -ch challenge Han har også godt kunne få den. Så skynd jer, ja. allesammen. Den er gratis. Hele den her weekend. Så det var dumt at gå glip af den. Og oh, så er vi simpelthen ankommet til garagen ved Alta Street. Så tænker jeg bare, at vi henter bilen, og så ses vi hen ved Los Santos Customs. Nå nej, det er ikke en bil, det er en go-kart. Hvor købte jeg den ikke orange? Nå, no, det følte jeg, godt. Men har kæft, den er lille. Men jeg kan jo da sige så meget, det er um, indtil videre. Mens jeg kørte her til Los Angeles, så føles den rimelig realistisk. Fordi den har ret godt greb, ligesom en rigtig go-kart. Lige snart den spænder ud, så spænder den sådan rigtig ud. Jeg lige prøve at tage et skarpt her. Ja, så spænder man sådan ud på den rigtige måde, og så ret op igen. Men jeg har selv prøvet at køre go-karten tre gange eller sådan noget. Det var... Um, altså indtil videre så er den da meget fed. Er det her en sportbil? Please ikke sige, man kan køre race i den. Armor. 100%. Race. 100. Engine. Engine tuned. 100. Engine block. Sådan kan den painted color, tænker vi. vi Skal. Exhaust. Hvordan hun. Der. Hvad siger vi? Sådan en, der Didn't know why this is a fiddle. Front shield Yeah. Second their full front shield. Secondary um, livery. Mm -hmm. Uh, oh, det er det, som godt tal. Pedals. Åh, det er hvilken slags det skal være. Hvad er de for lidt sådan nogle? Vi vil egentlig godt have sådan nogle lidt større nogle. Sådan nogle der. GT Pedals. Respray, primal color. Classic. Jeg ved ikke, hvorfor jeg føler, at den skal være sort. Men vi øh, jeg skal lige prøve at gøre den mat her. Så tænker der er mat og sådan noget red. Uh. Det skal ikke helt dumt ud, der her. Steering wheel. Jeg kan godt lide den der. What? Så er der ikke mere, man kan lave? Jeg håber også, der kommer sådan en, hvor der er sådan bombers på. De her, det her, det er jo sådan en, man kan købe i privaten. gerne kan sådan en, man kan på baner, hvor I ved, der er sådan ting her foran, og sådan... Ja, hvad, kalder man kofanger, eller hvad, hvad, kalder man defenders? Jeg er faktisk ikke styr på, hvad man kalder det, eller det på en go car. Men jeg ved i hvert fald, så, sidder, så, så synes jeg, det ser federe ud. Fordi det ligner sådan en, i, sådan en privat bygget Eller en hjemmelavet. Men de andre ligner som man kører på på baner. Men jeg gæster det er meget cool, altså. Er det ikke en guitar San Andreas, hvis jeg ikke husker forkert, der er også en go-kart. Det er meget fedt at få den tilbage. Og Test for 2 havde jo allerede hentet lidt til den. Han havde tweetet på, retweetet et gammelt tweet fra februar, hvor han sagde, When are we gonna see the go-kart again? Øh... Uh... og så har han retweetet det. Altså sådan her, for ikke så lang tid siden Og oh, så så jeg at Jan2295 Som også er sådan en Rockstar Insider Han havde tweetet to, uh, Tomorrow og det var så dagen inden uh, Kan jeg sige, eller Kairi Purikura opdateret. Så De havde ligesom set den komme Måske de vidste noget vi ikke vidste Men uh, jeg tænker at nu når vi er i gang Skal vi så lave en lille guide på den og sige at det skulle være meget fedt, den her. Så jeg tror godt, man kan have en masse sjov i den. I hvert fald her noget i tunnelerne. Men er den 900.000 værd, hvis man ikke kan få den gratis? Det ved jeg ikke. Nej, højst sandsynligt ikke. Hvis du har alt andet og ikke har noget at lave, så er højst sandsynligt ja. Kan du få den gratis? Så skal du da bare købe den. Der er der ikke nogen, til ikke købe den. Altså, nej, der er meget sjov. Sådan en lille sjov gimmick, synes jeg. Men det er jo ikke fordi, du nogensinde kommer til at bruge den til noget. Andet end bare... Fris rundt på. Og jeg tror også, den kommer til at stå det meste af tiden i min garage for nu af, fordi så glemmer jeg, at jeg har den. Sådan noget. Men ja, jeg synes, det er fedt, vores, at de har addet den, må jeg da sige. Jeg synes, den er meget fed. Og ja, jeg ved sgu ikke. Jeg er ikke sådan, hvis du bare det, der trækker videoen ud, så jeg tror ikke rigtig, jeg har mere på den her. Andet jeg lige vil sige, at hvis I er klar at den her Heistjern så i den her weekend, skal jeg skynde jer at købe den inden. Sundt må det være. Så i dag, i morgen eller på søndag skal vi få købt den. Så. Ja. Så har jeg vist ikke særlig meget mere at sige en Mange tak fordi I så med på den her video. Vi ses i min næste video. Hej hej.